Velkommen til endnu en udgave af vores aktieskole. I dag vil jeg tale lidt om udbytteaktier. Det er inspireret af en lille samtale, vi havde i chatten her til morgen. Og jeg synes måske, det er en meget god idé lige at gennemgå, hvorfor at vi er så positiv på udbytteaktier. Og hvad vi hænger det op på. Det er sådan en lidt kedelig ting måske for de fleste, men der er en del sådan statistisk indikation på, at det er nogle rigtig gode aktier at have. Og jeg vil lige prøve at redegøre kort her for hvorfor og hvordan man håndterer det her med udbytte eller dividendeaktier. Hvor finder jeg oplysningerne? Ja, inde på ProInvestor, når du går ind under en aktie, du kan trykke på deres symbol, næsten hvor som helst på ProInvestor, så kommer du ind på sådan en aktieside, hvor nogle af nøgletallene står oplistet, og nede i det hjørne hernede, der har vi så tre informationer om udbyttet, dels hvornår udbyttet går fra aktien, det vil sige, hvornår er du berettiget til at få udbyttet. Det hedder en ex-dividendedato, og dels også, hvor meget udbytteprocenten er på, og i det her tilfælde er det 4%. Det er en lille afrundingsfejl, kan jeg se, fordi 4% på 16 kroner, det svarer til kurs 400. Men den er faktisk lidt højere nu for tryk, som er den aktie, jeg er inde på. Så her der kan du lige hurtigt danne dig et indtryk af, hvad for nogle informationer vi har omkring aktierne. Hvordan beregnes det her udbytte? Det er egentlig ikke så svært. Nu har jeg taget udgangspunkt i to forskellige solide aktier, som begge to er i C20 og som udbetaler udbytte. Og først og fremmest så betales udbyttet per aktie. Det vil sige, at et eller andet sted finder du en oplysning, for eksempel på ProInvestor, om hvor mange kroner per aktie de udbetaler udbytte. Og det er for eksempel i Novo Nordisk tilfælde 8 kroner, og i Tryg Vestas tilfælde altså 16 kroner. Hvis du så skal udregne, hvor mange afkastprocenter du får ud af det, jamen så skal du dividere udbyttet op i aktiekursen, hvilket så giver et afkast på 1,6% og for Novo Nordisk, og et afkast på 4% for Tryg Vesta. Der er jo selvfølgelig her ikke tale om, at du ligesom kan se, hvad der er den bedste investering, fordi det ville jo helt sikkert være Novo Nordisk over de sidste 5 år, fordi det er ikke nødvendigvis sådan, at fordi man har højt udbytte, at ens aktiekurs også performer rigtig godt. Man skal bare også huske på, at når du vurderer en investering i Tryg Vesta over mod en investering i Novo Nordisk, jamen så får du altså de her 4% i afkast, og det har den givet et stykke tid, og det vil sige, at selvom aktiekursen jo ikke har bevæget sig måske synderligt meget, jamen så har du altså fået et afkast alligevel, som du så har kunnet bruge til at reinvestere i. Så det håber jeg er sådan rimelig tydeligt. Hvis vi så kigger på her i de her tider, hvor nogen gerne vil måske mindske lidt deres risiko, jamen, hvad er det så for et forhold, de her udbytteaktier har versus obligationer? Jo, der er jo ligesom to ting. De betaler jo begge så to afkast, kan man sige. En obligation giver for eksempel 4%. Det er så den grå kolonne her. Den røde kolonne, det er så udbytteaktier i opgangstider. Og der er det typisk sådan, at jo bedre det går for et udbyttebetalende firma, jo mere hæver de deres dividende. Og det vil sige, at man godt kan se, at en aktie for eksempel yielder mere og mere, som årene går.
Sådan er det i opgangstider, men i recession kan det faktisk være sådan, at nogle firmaer helt skærer udbyttet væk. Og det er selvfølgelig en risiko, hvis man har taget den udbytteinvestering som et play mod et sikkert afkast. Og faktisk var det sådan, at det samlede udbytte i USA, det faldt i 2009 fra 288 til 216 milliarder dollar. Og det er vist nok det største fald i udbytte siden krigen. Så det er igen sådan, at en aktie er stadigvæk en aktie, og der er risiko forbundet med det, og en ledelse kan vælge at sige, nu vil vi ikke betale udbytte, fordi vi skal bruge pengene nogle andre steder. Hvis vi samlet ser aktier versus obligationer, og det er vel også derfor, vi er så begejstrede for aktier, jamen så kan man se, at her er det en C20-graf, der går tilbage fra 95, så hvis man havde investeret 100.000 kroner i 95, jamen så ville man i dag i C20 have 300.000 kroner, og man ville have, som hvis man havde købt nogle korte statsobligationer, ville man have haft 150.000 kroner. Så det er jo stadigvæk sådan, at aktier de outperformer obligationer på den lange sigt. Men det betaler vi jo så også for med en masse øget risiko. Som man kunne se i 2003, var det der ved at gå helt galt, for så vidt angår den relativt gevinst ved at tage risiko. Når vi så særligt interesseres for udbytteaktier versus andre aktier, så er det fordi, at når man går det igennem, så er der i virkeligheden rigtig mange kurver, der ser sådan ud. Og den blå kurve, det er så dividende vækstaktier her. Og den røde er for eksempel S&P. Og den guldfarvede der i bunden, det er guld. Og der kan man så se, hvad det betyder sådan over, at det er så også over en temmelig lang periode her på næsten 30 år, ikke? 26 år, at der de aktier, der udbetaler dividende, og under forudsætning af, at man så geninvesterer det, jamen de vil på lang sigt altså performe rigtig godt, og også performe bedre end noget andet. Men det er selvfølgelig klart, at hver gang, at jeg kommer med sådan en graf, så skal vi huske på, at historiske afkast, det er ikke nogen garanti for fremtidige afkast. Vi bruger det bare for at forstå de her forskellige typer aktiver. Vi bruger det for at ligesom have en referenceramme, sådan så vi i hvert fald kan sige, at den statistik, vi ser på, viser, at udbytteaktier er altså en rigtig god investering. Der er jo selvfølgelig også sådan noget branchehistorik i det, kan man sige, hvor for eksempel teknologiaktier i USA, selvom de tjener rigtig mange penge, typisk ikke udbetaler udbytte. Nu tror jeg, at Microsoft gør det, men både Apple og mange andre teknologivirksomheder, jamen de har historisk set ikke betalt udbytte, fordi de siger, at det kan bedre betale sig at geninvestere dem. Og det er jo igen sådan, at med sådan et overskud, et firma har, det er altså en god ting, så ved du, at du har fat i et ordentligt firma, jamen der kan ledelsen jo vælge at udbetale det som udbytte, hvilket de for ikke så lang tid siden blev anset lidt for at være et nederlag i en ledelse. Nu tror jeg, at det er en styrke, bliver anset som værende en styrke, at pengene kommer ud hos aktionærerne. Men en ledelse kan jo også vælge et aktietilbagekøb, som for eksempel både Novo Nordisk og Tryg er i gang med nu, og de kan selvfølgelig vælge at sige, jamen vi kan købe os til noget vækst og tjene endnu flere penge til vores aktionærer, det bliver så afspejlet i aktiekursen. Så det er jo ikke sådan, at fordi man betaler udbytte, er man nødvendigvis et mere indtjent eller et bedre firma, men det siger dog noget om ens blik for aktionærerne, ikke? Altså hvordan man synes, man skal behandle dem, og det kunne vi da godt trænge lidt mere til. Så er der en anden forskel, som synes lige til slut, jeg vil nævne, og det er, at mange amerikanske og udenlandske aktier, de
udbetaler udbytte hvert kvartal, det vil sige 4 gange om året, mens de fleste danske aktier, de kun udbetaler 1 gang om året. Hvis ikke alle, der må jeg lige være svarskyldig der. Typisk ligger udbyttesæsonen i Danmark omkring april-maj i forbindelse med generalforsamlingerne. Jamen det var alt herfra. Tak fordi du lyttede med.